Middagsradio med Stefan. Jeg er ikke alene i studiet. Jeg har glædet mig rigtig meget, fordi enten så skulle jeg have For Lækker til Love, eller så skulle jeg have dig. Velkommen til, Anders Feinholt. Hvad? Tusind tak. Det vil sige, at jeg For Lækker til Love. Har de været her? Skal de komme? De har været her. De har været her? Ja. I formiddags? I morges, faktisk. De kom Gustav? I en limo. De kommer jo med en For Lækker til København. Ja, og det er jo de aftener, hvor man siger, der behøves man ikke nødvendigvis at se fjernsyn. Men, nej. Men så er det Gustav? Ja. Ja, tak. Og så alle de andre. Og som man ikke kender. Nej. Nej, præcis. Og jeg så faktisk en, som er For Lækker til Love. Det er dating. Det er det der, hvor de skal finde kærligheden, selvfølgelig. Og der tror jeg, på et tidspunkt så i et sladderblad eller en avis, at der var en af deltagerne, som vist nok er 35, tror jeg. Wow. Det er ikke gammelt. Skal du lige slå af, for jeg er 40. Så det er overhovedet ikke gammelt. Skal vi bare lige huske. Men, det er en fin alder. Okay. Det er nemlig lige præcis det der. Det er en fin alder. Hun er, hun er 35. Og hun udtalte, at hun var ikke med i For Lækker til Love for at blive kendt og berømt. Hun var med i For Lækker til Love, fordi hun godt ville finde kærligheden. Og der kan man sige, ja, så siger vi det. Og givet det må gå hende vel, og hun må få det perfekt, og alt bliver godt for hende. Jeg må sige, jeg ser jo også For Lækker til Love. Jeg har træner med... Nej, det passer ikke. Jeg har set Gustav det sted, hvor jeg går til fitness. Og når vi nu snakker... Han er en flot fyr, skal sige. Han er muskuløs. Men jeg er glad for, at... og det står jo i min rider, at jeg ikke... Altså, Gustav og jeg må ikke være i huset samtidig. Nej. Nej. Det forstår jeg godt. Ja, præcis. Men det er noget med, at du i dit fitness lige pludselig... det var i løbet af maj måned på din Twitter, at lige pludselig så bragede Raja ABC rent faktisk ud af højtaleren. Ja, for fanden, det er rigtigt. Det var en morgen. Det er da helt klemt, mand. Jeg har den her. Prøv at tage. Det er på Østerbro i København, hvor jeg bor. Og så træner jeg og ligger der, og jeg er ikke særlig god til at træne. Så jeg har en, der hjælper mig, der fortæller mig, prøv at nu løfter du, nu gør du, fordi ellers får jeg det ikke gjort. Nej. Og så twitter jeg selvfølgelig lidt, og tak fordi du har fundet den frem. Ja. Og her er trafikupdate fra Radio ABC. Og så skriver jeg så forholdsvis spøjs melding, at jeg hører et fitnesscenter på Østerbro. Og så hashtag receptionisten må være for Randers. Og det er jo dejligt, at man kan høre Radio ABC i hele landet på nettet. Mm. Eller på app, eller hvad man nu hører det på, ikke? Men jeg vil bare sige, at det var sådan et, på Ydre Ringvej er der i øjeblikket, hvis der er der ude ved, ved hvad hedder det der, Elvishuset derude, der er i øjeblikket et mindre trafikuheld, eller hvad det nu var, det lød på, ikke? Mm. Trafikmeldingen. Det var spøjst, men det viser jo, hvor stor verden er omkring os. Så jeg hører, de har faktisk ikke haft Radio ABC siden, men så hørte jeg, de to nævnede fyre om morgenen, så begyndte at svine mig til, efter jeg havde sendt det. Jørgen og Kim? Også. Ja, præcis. Du har lige snakket med en af dem. Ja, det var Jørgen, ikke? Jo. Ja, præcis. Og men han er blevet bare meget gråhåret, han, ikke? Jo. Jamen, han er blevet gammel. Jeg kan huske Jørgen for 10 år siden, da jeg selv lavede radio, og man mødtes i radiosammenhæng. Nej, han er ikke gået endnu. Og pis! Jørgen er virkelig, virkelig flot. Ja. Og han er... Simmerfox. Og det undrer mig, at han aldrig i virkeligheden begynder at lave fjernsyn, fordi at hans hår er ikke blevet for godt. Det er det simpelthen. Han er en af de flotteste radiomennesker, der findes overhovedet i Danmark. Ja, så er det sagt. Du kan slet ikke høre dig selv overhovedet? Nej, det er lige meget. Jeg kan da bare tage dem af. Okay, jamen du kan også godt se, hvor studiet ligner og altid også noget for. Ja, men dengang jeg var dreng, og jeg begyndte at lave radio, ikke? Ja. Hvilket er mange, mange år siden, der havde det her været, og jeg tror faktisk, at det var en magen til denne her, om man vil. Det kunne det faktisk godt have været. Og det er måske en af de bedste pulte, der er lavet. Hvad hedder det? Sound. Okay, nu bliver det også lidt nørdet, vil jeg sige, i forhold til, hvis man... BCS 70. Wow! Og det er 70'eren, så ved man, det er en af de helt store. Okay. Og der kan man jo sige, når man sidder derude, kære lytter og lytter og tænker, at det er relevant for mig, at sidde og snakke med en radiomixer. Ja, det er det. Fordi hvem ved, lige pludselig en dag, så står der en BC-70'er. Yes. Ja. En BC-70'er. Ja. Og så ved man, så slår man altså til. 80'erne, der var det alligevel lidt for meget frem på noget af det. Men 70'erne, det er egentlig det helt store. Hvad var det, der fik dig til at gå ind og finde en lokal radio og sige, hej, jeg vil gerne ind og lave radio? Det startede på ungdomsskolen, hvor hvor jeg var på DJ-kursus i 7. klasse. Og så havde de en times sendetid om ugen på den lokale radio, der hedder Radio 83. Ja. Og der kunne man så sidde og lege. Og det var det, der gjorde det. Og det var, fordi jeg godt ville spille musik. Jeg kunne godt tænke mig at spille musik for folk. Altså være DJ, ikke? Ja. I ordets bedste forstand. Så det var det, der gjorde det. Det var kærlighed til musik. Fedt. Mm. Hvis du skulle vælge i dag, nu ved jeg godt, vi er en station, der spiller ungdomlig teknomusik, om man vil. Ja. Hvad vil du så høre af musik? Altså, du kan faktisk få lov til det nu. Wow, what? Ja. Hvad fanden vil jeg gerne høre? Jeg vil godt høre noget Jay-Z. Spiller man hip-hop her? Ja, så vil jeg godt høre 99 Problems.
med Jay-Z. Åh ja, den skulle vi gerne have. Den vil jeg gerne høre, og den er jo ikke ny eller noget som helst. Det er bare et genialt, fantastisk nummer. Må jeg så bede folk om noget, imens vi... Altså, helt klart. Du finder den frem, det er perfekt. Skydeløs. Så siger jeg, at kære lytter, det du skal gøre nu, det er, du holder måske i kø et eller andet sted. Ja. Alt er lort. Du sidder i bussen. Du er derhjemme. Jeg ved ikke, hvad der er, der skal ske. Den har vi ikke. Nej. Så skal vi høre... Ej, jeg siger noget imens. Nå. Ved du hvad? Skal vi ikke bare sige, jeg finder den frem til dig? Så venter jeg med at sige det, jeg godt vil sige, ikke? Okay. Fordi jeg vil godt præsentere det på en helt speciel... Man skal gøre noget helt specielt, okay, når man hører det her nu. Eftermiddagsradio med Stefan på Radio ABC. Mandag den 16. september, der er der altså en ny sæson af Natholdet. Præcis. Og man skal tænde for sit fjernsyn, hvis man har lyst og mulighed lidt efter 11. Ja. Jeg kan sige, vi arbejder jo, vi lever jo af medværter. Vi lever jo simpelthen af, at folk gider have lyst til at være gæster hos os. Og det vil folk heldigvis rigtig, rigtig gerne. Men vi arbejder på, for hver program, vi laver, og hver sæson, som det så flot hedder, at få nye gæster ind. Og vi arbejder, og der vil jeg sige, hvis du sidder derude, Nikolaj Koster-Valdau, og lytter med lige nu, og det gør du måske i en fitness.dk et eller andet sted i landet, ikke? Og høre Radio ABC. Selvfølgelig. Så må du godt lige svare tilbage på den mail, som vi har sendt til dig. Fordi at vi ved, Nikolaj, har vi hørt, og Omar godt vil være med, og han vil rigtig gerne med i vores første program. Er der nogen, der sådan decideret bare har sagt nej og lukket døren og låst den? Ja. Og sagt overhovedet ikke? Ja, præcis. Det har Birthe Rønn Hornbæk. Det er en lang historie at fortælle, men det var en rimelig lang mailkorrespondance. Og så Jesper Christensen, skuespilleren, ham der var med i Bænken og sådan noget. Han vil jeg rigtig, rigtig... I James Bond, selvfølgelig, ikke? Skurken i James Bond. Han vil jeg rigtig, rigtig gerne med. Og jeg husker, jeg sender en besked, der lød noget med... Kære Jesper, vi starter et program, sådan. Blablabla, det er en 3 års tid siden. Kunne du tænke dig at være vært? Og jeg tror faktisk, jeg skrev KH Anders Breinholt. Jeg har interviewet ham 2 gange før, og det var, han er en virkelig sød mand. Så får jeg et svar, hvor der står... Kære Anders, det kunne jeg overhovedet ikke tænke mig. Og det vil jeg overhovedet ikke være god til, og du skal overhovedet ikke skrive til mig igen. Kærlig hilsen, Jesper. Det jeg så ser, hvor der står kærlig hilsen, så tænker jeg, at der er simpelthen en åbning. Så skriver jeg tilbage, kære Jesper, det at du skriver kærlig hilsen, så ser jeg det som om, at du ikke fuldstændig afviser det. Og jo, du vil være herregod til det. Og kærlig hilsen, Anders. Og så skriver han så tilbage, Anders, jeg tror sikkert, at jeg ikke vil være god til det, og jeg havde egentlig også lyst, men jeg bevæger mig ikke ud om aftenen. Kærlig hilsen, Jesper. Og så er den jo ligesom lukket. Oh. Og det er jo ikke, fordi Jesper han er hverken arrogant eller noget som helst, men der er bare nogle ting, han ikke gider stille op i, og det så alt er respekt for det. Det er en ærlig sag. Ja. Men jeg vil også lige sige tillykke med prisen, Jørgen. Ja, tak. Det er, nu har, man, altså, for et par år siden, der vandt du den gyldne mikrofon 2 gange med de sorte spejler. Det er en pris, man vinder, hvis man laver radio. Ja. Ja. Og så TV-prisen. Årets bedste TV-vært. Ja, eller årets bedste mandlige TV-vært, hvis det skal være helt korrekt. Ja, og den er meget, meget glad for. Meget, meget stolt af. Nu har du altså det bedste inden for radio. Det bedste inden for TV. Ja. Hvad nu? Har du toppet? Nu, ja, fuldstændig. Nu, for nu af går det ned. Det kan jeg lige så godt sige. Der er min karriere fuldstændig færdig. Jeg vil sige, at alle i hele verden skulle prøve at vinde en pris. Okay. Og det er ligegyldigt, om man er bærermester, eller man er tømmerlærling, eller hvad fanden man er. Så gør det godt, fordi der er nogen, der sætter pris på ens arbejde, og det bliver man rigtig, rigtig stolt af. Og det gør også, at man lige står lidt med oprejst panden. Og så er det også altid godt over for ens chef, ikke nødvendigvis, når man skal forhandle en ny computer til mus-samtalen, eller hvad man nu gør. Men at der er nogen andre, der sætter pris på ens arbejde, det gør en stolt og glad. Hmm? Så prisvind TV-vært skal man opleve en af for længe på TV2. 16. september. 16. september, ja tak. Kan du røbe nogen, hvem der måske er med? Jeg kan sige, at de gode gamle, Nicolaj Likos, Rasmus Bjerg, Martin Brygmann, Søren Rasted, alle de her er med. Og okay. Vi prøver at lave hyldestdage, hvor vi tager nogen ind, som har været store bidragsydere til programmet. Og her er Mikkel B. Eriksen fra Godmorgen Danmark, en af dem. Fantastisk. Han har ikke helt sagt ja endnu, men det vil gå ud fra, han godt vil sige, at det ligner vel lige en Mikkel dårligt, ikke at kunne lide og godt at være fjernsynet igen. Fedt. Og så er der flere andre værter fra TV2 News, blandt andet Janne Petersen, som vi også vil lave et egentligt hyldestprogram til. Og så glæder vi os bare helt vildt til at også tage på Danmarks turné. Og hvem ved, om vi måske kommer til Randers? Det ved man jo aldrig. Måske ikke. I hvert fald så har vi et nummer, som vi endelig har fundet klar til dig. Ja! Jay-Z og 99 Problems. Må jeg sige noget? Præsentere på din helt egen måde. Perfekt. Tak. Kære lytter. Nu skal du simpelthen gøre det, uanset hvor du befinder dig. Om det er, og især hvis du befinder dig i en bil, det er nok det, der fungerer bedst. Så laver du bakspejlstesten.
Du kigger simpelthen op på dit bakspejl, og så skruer du fuldstændig sindssygt op for nummeret, når det starter om et øjeblik. Hvis dit bakspejl ikke vibrerer, når du hører det her nummer for fulde drøn. Din sædelommer, skulle jeg sige, det hedder det ikke, men dørlommerne, hvor der ligger gammel cigaretskod og nøgler og lighter og børnene sutter og hvad ved jeg. Bare lad det ligge. Det må godt ligge og raste. Det er fuldstændig sindssygt, og bassen går fuldstændig amok. Det eneste, der ikke må vibrere i bilen, det er bakspejlet. Hvis de vibrerer, så ved man, at man har en bil, der ikke er ordentligt produceret. Her er JC og 99 Problems. If you having girl problems, I feel bad for you, son. I got 99 problems. Got 99 Problems med JC. Tusind tak, Anders. Det er mig, der siger tusind tak, fordi jeg må komme på besøg. Det er ekstremt hyggeligt at være på besøg her. Ja. Og er det ikke rigtigt, at det, der skete noget, det er, at man sidder fuldstændig, og man har sådan en mærkelig brummetone inde i sit hoved, hvis man virkelig har skruet højt op, ikke? Og det fede er, at og det er en anden indikator af, at det er et ordentligt nummer, man hører, det er, at man kan se, at brødkrummerne eller sesamfrøene fra ens Big Mac, eller hvad man nu har fået, som ligger på sædet, de ligger og hopper og danser til det her. Det er genialt. Tak fordi jeg måtte komme.